Hey, I vær så tillads. Nuller fra Det Nullermand, og velkommen til et afsnit af PC Byg. I dag skal vi kigge på en PC til 5.000 kroner, som er med den helt nye Radeon RX 480, som vil give dig GTX 79-R9-93290X Performance for meget mindre strøm og derved også lidt lavere pris. Så hvis det lyder så nok for dig, så lad os komme i gang. Til processoren der skal vi bruge en Intel Core i3-6100. Det er en dual-core processor med hyperthreading, hvilket vil sige, at når du tager task manager op, så betyder det, at du får op til en quad-core processor, teknisk set. Den har også en max clock på 3,7 GHz, og grunden til, at jeg har valgt den over i5'eren, det er, at det, så sparer vi lige en 500 kroner, for nogen, der er måske 500 kroner, er jo alligevel lidt meget i budget. Samtidig med det, den hyperthreading, det gør altså alligevel, du kan tage langt de fleste spil. Nogle spil er sådan 50-50 om det, men langt de fleste spil kan godt køre på en i3 mere end fint. Benchmarks, diverse forere har også vist, at den her den kan stort set, sådan som Core i5-2500K. Bemærk, jeg har ikke selv en 2500K, og jeg har ikke selv i3'er, men de reviews, jeg har set, jeg kan anbefale Digital Foundry, han har faktisk vist det op mod 2500K, og han kunne faktisk få pretty much samme resultat. Og prøv at tænke på, 2500K, det er stadig en rimelig beastly chip, så jeg har ikke noget problem med at inkludere det i byg. Anyway, det er den Skylake Architecture, så det er en super, super hurtig chip. Og for 900 kroner, der får du altså stort set Core i5 Type Performance. Og hvis du vil det, så kan du tjekke ekstra listen under beskrivelsen for et endnu federe motherboard. Så kan du faktisk, ved hjælp af lidt ekstra teknisk ting og så videre, så kan du faktisk overclock den her. Men det er så for mere avancerede brugere. I'm just saying. Til motherboardet, der kan du bruge en ASRock H110M DGS. Så det er nok det mest lowballede shit, jeg nogensinde kan finde. Men det betyder ikke, at det er verdens værste. Personligt for mit vedkommende, ASRock mest low-end motherboards, de er faktisk egentlig ganske udmærket. Come on, du får endda en orange heatsink. Ja, yeah, orange. Så har den også en 8-pin strømstik, så det betyder, at den kan tage de mest beefy CPU'er overhovedet inden for LGA 1151-platformen. Nok ikke de fleste Xeon CPU'er, men stadigvæk. Så har den socket den her. Så har den 4 phase power, 5 phases tror jeg, hvis der er 1, 2, 3, 4, 5. Så der er nok til langt de fleste, tænker jeg. Så er der 2 RAM slots, så du kan sætte op til 32 GB RAM, mener jeg, hvis der er 32 GB RAM, fordi det er 4. 4 SATA ports, så du kan sætte op til 4 harddiske, eller 3 harddiske og et optisk drev. Så er der PCI Express slot, og ellers så er der USB 3.0 og så oveni. Så den har alt, hvad du skal bruge for kun 400 kroner. Og så kommer det sjov her. Til grafikkortet, der skal bruge en Sapphire Radeon RX 480. Jeg har valgt den store udgave med 8 GB GDDR5 hukommelse, og det vil give dig mere end rigelig ydelse til at spille GTA 5, Witcher 3, højst sandsynligt også det nye Battlefield 1, som kommer til oktober i år. Jeg skal selvfølgelig nok lave en opdatering på det, når den bliver udkommet. Altså du kan stort set alt med det her grafikkort. Du kan faktisk også nogle gange gøre Quad HD, det er 2560x1440p gaming. Ikke alle spil måske, men langt de fleste kan det. Det også hurtigt vil sige, det er, at den understøtter også VR, altså Virtual Reality. Hvis I har set den med HTC Vive, den der har de der briller på det. Det understøtter den faktisk også på grund af, den har HDMI 2.0, som sidder der, må det så være. Så som sagt, Sapphire, de plejer at lave nogle rimelig gode produkter, men det er et reference kort, så du er lidt begrænset en lille bitte smule, det er jo reference og det. Så forhåbentlig kommer der custom kort, og når du gør det, så skal jeg selvfølgelig nok opdatere det med en ny PCBG video en anden dag. Men det ser ikke ud til efter næsten 14 dage på markedet, der er kommet en ny custom board, så ja, så kører vi bare den her stil. Anyway, for 2.300 kroner, du får 970 type performance. Bare fra AMD A8, hvilket er en kæmpe deal personligt herfra. Vi har kun en 6-pindestik. Det er faktisk egentlig ret godt gået. Og jeg har personligt hørt sådan en RX 480, og den er faktisk ikke så slem i støjniveauet. Jeg vil faktisk sige, at den er næsten mere stille end min GTX 780, jeg har min maskine lige nu. Og den er ret stille, så den er faktisk ikke særlig støjende, så bare glem det. Det er ikke gerne i 290 den her. Absolut ikke. Anyway. Så rammer der, at du kan bruge 8 GB Crucial Ballistic Sport. Så der står nu heroppe, at den er rated til 2400 MHz, men på grund af motherboardet her, så kan vi kun sætte det op til 2133 MHz. Der var lige lidt meget besked her. Der står 2133 MHz, og som jeg sagde før, den understøtter 32 GB.
Det er vi bare. Så den vil køre med 2133 MHz i stedet for 2400 MHz. Det vil så ikke give, at den der synderlig store performance, hvordan skal man sige, forøgelse af det, men det vil stadigvæk måske tage 1-2 fps fra det. Men hey, jeg siger det bare, I kan altid ofre en plov mere, og så smide stærkere bundkort, så får jeg også base clock overclocking, som jeg sagde før. Men 8 GB RAM, det burde være nok til de fleste, og du kan da lave, jeg vil ikke sige videoredigering af det, fordi det er en i3, ikke rigtig bygget til og sådan noget. Men hvis du synes, at 8 GB, det er sgu lige lidt for lidt til farmand her, så kan du altid over tid smide endnu en af dem her, smæk det i bunderbordet, og så har du 16 GB RAM. Så for 262 kroner, du får pissegod RAM. Jeg har personligt det der 3-versionen af 1600 MHz min maskine, 4 stykker i dem, aldrig nogensinde valgt. Så jeg kan sige Crucial herfra, rigtig godt valg. Ingen SSD, var. Så til harddisken, jeg bruger en Western Digital Blue, så det er 1 terabyte. Og jeg har altså valgt den her over en SSD, fordi jeg har opdaget, at de sidste 5-6 byg, der er der a fuck ton af folk, der spørger, jamen, SSD, det er for dyre, og vi skal have harddisk i stedet, det er så meget, her er det. Så jeg tænkte, okay da, det er det også den billigste RX 480 PC, jeg kan lave, inden at jeg skal lave et fuldstændig om til lort. Så jeg har valgt det tilfælde en 1 terabyte harddisk, men hvis I tager en SSD, hvilket er meget kraftigt anbefalet herfra, så er der altså link til nogen under beskrivelsen. Lad være med at kigge på 120 GB SSD, og det personligt er det ikke rigtigt det værd mere at tage i betragtning af, for 1.500 kroner mere gør du få dobbelt så meget op i oplæring af det. Og en SSD er altså lidt nemmere at have med at gøre i stedet for en harddisk, fordi hvis du skal gå fra en harddisk til en SSD, så skal du klone det, og så skal du vælge en ny bootdrev og så videre. Så heller bare have en SSD nu, og så kan du tilføje en harddisk. Jeg har jo en guide på YouTube, hvordan du sætter det op. Det kan vi tage den anden dag, hvor jeg har lyst til at bygge PC'en, hvis jeg har lyst til det. Så den har 1 terabyte kapacitet, 7200 omdrejninger, det er fint nok til de fleste, og well, Western Digital plejer at lave nogle gode harddiske generelt. Så for 375 kroner får du faktisk en faktisk ret god harddisk for dine penge. Men stadigvæk, hvis I har pengene, og kun på grund af, at I ikke kunne få det med budgettet, men hvis I har pengene, så smid en SSD. I vil takke mig senere. Det lover jeg. Til strømforsyningen, der kan vi bruge en EVGA 500 watt PSU. Så det her, det er, ser lidt lowballer ud, men prøv at høre efter, hvad jeg har sige. Jeg har personligt selv bygget en computer med en i5-4590 og en RX 2580 grafikkort. Det er teknisk set, hvad forgængeren til RX 480'erne er, fordi det er en RX 380'er. Altså RX 285'erne er det. Og det har kørt i over et halvt år hos den person, jeg har bygget computeren for, og det har kørt simpelthen som en drøm, og det har kørt dejligt stille. Så det er måske ikke lige verdens aller vildeste strømforsyning. Det er selvfølgelig ikke en RX 1500i PSU, men EVGA plejer at lave nogle rigtig, rigtig gode strømforsyninger, og de er egentlig kommet ret langt med deres strømforsyninger generelt. Skulle du have lyst til at få en med lidt bedre kvalitet, og du kan få lov til at tage nogle kabler af, det vi kalder for semimodulære og fuldmodulære, så tjek som sagt under beskrivelsen, for der er nogle rigtig gode opgraderinger til det. Men som udgangspunkt, den her, den kan fint trække systemet, og du kan sagtens godt smide en Core i5, 64, 6500, ja, du kan selv smide en i7'er i, og du kan også smide et par harddisk oven i, og det vil stadigvæk synes rigtig godt om det. Så for under 400 kroner får du en rigtig, rigtig god strømforsyning for dine penge, som kun har det, du skal bruge, og ikke noget som helst andet. Til kabinettet, der vil jeg bruge en Corsair Carbide 88R. Så det her, det er måske en af de mest underrated kabinetter, hvis jeg selv skal sige det. Jeg har selv personligt haft Carbide Spect 01, og det her, det ligner rigtig meget Carbide 100R, som er sådan set det samme som en Spect 01. Bortset fra den her. Den har altså alligevel nogle ret interessante tweaks. Jeg beklager, at det er zoomet lidt langt ind på videoen her, men jeg håber, I kan se det. Så I kan se her på det stykke her. Sådan her kommer det til at se ud, når I får det. Der er simpelthen lagt stor, stor vægt på vandkøling, og det er især jer, som gerne vil bygge videre på systemet uden problemer. Så det er jo cirka her, jeres grafikkort skal sidde, så der er jo stadig god nok airflow. Så er der en 120 mm udstødningsblæser sat til. Det er selvfølgelig også meget fint. Det er gets the job done. Men hvis du gerne vil udvide det, så kan du sætte op til 220 mm blæser eller en op til 240 mm vandkøler i. Så hvis du vil vandkøle, jeg vil nok ikke rigtig sige, det giver så meget mening, men hvis I vil vandkøle jeres i3'er for eksempel bare for lux af det, så kan I sætte det her fronten eller bagved, og det giver lidt mere fleksibilitet. Det er blandt andet derfor, at harddisk
cagen her, den er flyttet så langt herover, sådan så du nemlig kan sætte en vandkøler i fronten, så der er rigeligt af plads til selv push-pull-konfigurationen. I kan også se, der er lidt mulighed for kabelføring her, så der er nok til det mest basale, ikke noget mere voldsomt clean, men du kan stadig lave det fint nok. Samtidig med det, så understøtter den alt, hvad jeg har nævnt i videoen. Du kan sætte et optisk drev, undskyld, jeg lige vil sige to, men et optisk drev. Og så er det også et midi tower cabinet, som er lidt mindre, så det faktisk fylder ikke hele din disk. Så for 400 kroner får du et vanvittigt godt kabinet for dine penge, og Corsair plejer aldrig nogensinde at skuffe mig personligt, når det kommer til kabinetter. Så hvis du følger min anvisning, så kommer det til 5.016 kroner og 3 øre. Big deal. Så det var alt den her gang til os. Hvad synes I har bygget? Hvad skal jeg bygge til næste gang? Lad mig høre noget i kommentarfeltet. Eventuelt tjek ekstra listen og også min Facebook-side og Twitter og Skype. Det ligger under beskrivelsen. Og vi ses til næste gang.